Hej alle sammen, og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil demonstrere min hønseagtige farm. Det er her, hvor jeg nærmest dræber høns på en måde. Jeg får ikke sådan noget ud af det. Den napper jeg lige, og så skal vi lige have lukket for her. Så nu vil jeg demonstrere. Vi skal lige have nogle af de her væk. Og så skal vi have skudt nogle æg ud. Som I kan se, skulle de gerne komme til at virke. I kan se de her lorte dyr, der altid står i vejen. Se, så skyder den med æg hertil. Og så, ja, de kyllingerne skulle jo gerne komme, men det er ikke altid det virker. Så triller de herhen, kom så væk med jer. Hvor de så kommer herhen, og her bliver de skudt, og så kan jeg samle kød ind. Og så herinde, hvad er der her? Ikke noget specielt. Så ja, og det er mit lille fabrik. Og senere hen vil jeg fikse det lidt mere. Sådan hver gang det kommer derhen, så vil det flyve. Alle de æg, de vil komme ind i mit hus, som jeg skal til at bygge snart. Og der er nogle høns, der er smuttet. Og vi skal have sådan der. Men det er i hvert fald indtil videre min hønsefarm. Lad os lige se, take a look, hvordan det ser ud, når kyllingerne kommer. Ja. Så tager jeg lige nogle af de pile der alt. Hov, ja, jeg er lige på creative, fordi jeg skal flyve. Der fik vi et æg. Synes de begyndte sådan lidt at hænge ud sådan et sted. Og så hver gang vi gør det, så vi kan se her, hvor mange æg er der endnu. Der er ikke særlig mange. Så fylder vi den altid op med nye æg, som så skyder æggene ind i muren. Og det går jo flux. Som I kan se, se her. Her kommer æggene flyvende. Nej, det gør de så ikke. Ja, der kommer. Og det er ikke altid det virker. Men ja, den producerer så æg. Nej, høns. Og hvordan det er lavet, det er, her har vi sådan lidt af det her. Ned og gå.
Her har vi sådan torches og redstone. Det skal være redstone torches, og så har vi stone, og så har vi 2 dispenser her, som skyder hønsene herinde. Og vi tager noget kød igen. Og de bliver så ved med at skyde de der, fordi jeg har fyldt dem ordentligt op. Og hernede, så går vi videre herhen. Hvor her står de til, der skyder. Det er noget midlertidigt noget, der skyder hønsene. Når jeg producerer høns, så gider de nemlig ikke gå herned. Så jeg skal få dem til at gøre det. Jeg prøver at se, den der høne der, den går bare derned. Og det skal den ikke. Så jeg skal få dem til at gå... Jeg skal få dem til at gå herhen og komme herned jo. Og så nogle gange virker det nemlig ikke. Så ja, nogle gange skyder jeg, når jeg producerer høns. Så skyder jeg hønsene en gang, og så løber de væk den vej. Og her kører de så rundt, som får hønsen til æggene og det til at flyve afsted ud. Så ja, det er min lille fabrik. Og jeg tænker på at bygge mere af den herhenne. Herhenne skal jeg bygge et hus. Og så har jeg tænkt mig at få alle de der ting skudt ind til huset måske. Det kunne være fedt. Ja, det tager sin tid. Men tak fordi I så med. Der vil komme flere videoer ud senere. Ses.